I need a napkin. Okay, okay, okay. It's 2 seconds. Nå, mor. Jeg kan se, at min veninde har fået et barn. Så fed er et barn sgu da ikke, når det bliver født. Hun er på FaceTime. Hun er på FaceTime. Ej, undskyld. Sig noget flot. Undskyld, det er en flot baby. Åh, for helvede, siger han! Gør det! Ej! This is the sunshine, man. Yep. Hey, wanna be a bodybuilder? Not all of this, I'm fun. Hey, wait, yep, go. Boom. God musik på radioen. Det er fredag. Solen skinner. Bare lyst til at synge med. Og spise salater. Salater. Det er stadig en sang, men vi synger bare salater. Salater. Så lige nu der har jeg 6. klasse i matematik, men jeg er ikke særlig god til matematik. Men jeg er god til målyde. Oh shit, der er gangs her. Der er gangs efter her. Det var godt. Jeg tænkte, at jeg hellere måtte tage 3 med, jo, så vi lige kunne få en hver. Selvom de er lidt store. Ja, kan, det er så, I kan vokse i dem. I mit væv. Ja, okay. Så har jeg lige fået min dejlige nye pæl, og den er simpelthen så fin kvalitet. Du kan have rigtig meget at gøre rigtig meget med. Hvad fuck? Okay, igen. Ej, Michael. Nej, nej, tilbage. Er alle klar til at optage? Ja, er alle klar nu? Klar. Jeg tæller ned. 3. Vi tæller ned for 10. 3. Jeg kan det. Kom så, 2. 1. Det er Mona, du skal have en pige. Skal have en pige. Det er Mona, du skal have. I skal have en pige. Du skal bare læse det her højt. Verden, hvis gamle mennesker kunne udtale smoothie. Nå, ja, verden, hvis gamle mennesker kunne udtale smoothie.